Folk kommer her jo, fordi de har erfaring for, at her får man god mad og god kaffe, og så er der jo også mange, der kommer, fordi de skal besøge biblioteket. Café Fair, det er et godt projekt, fordi det hjælper unge i gang med noget uddannelse. Nogle unge, som ikke lige passer ind i de rammer, der er i dag, ikke? Man udfører et stykke arbejde, som der er nogen, der rent faktisk har behov for at blive gjort. Og det er jo sådan en meget simpel form for anerkendelse, men det er faktisk noget af det, vi alle sammen har glæde af i hverdagen, ikke? At få sådan lige det der lille skulderklap. Det var sgu dejligt, det her, ikke? Og det får de. Everybody knows I'm a futurist.